Fransen, 6-1 og FK Viborg i dag. Hvad var det, blev det for en kamp? Jo, men det blev egentlig en lidt mærkelig kamp. Vi kommer utroligt godt fra start. Kommer hurtigt foran 1-0 eller også 2-0. Og så får vi nogle lidt uheldige, lidt uheldige kort. Og det kommer ligesom til at præge kampen i utroligt lang tid, hvor vi er 10 mand i undertal, og også 9 mand i undertal i løbet af lang tid. Men vi formår egentlig at score på de chancer, vi får, og ellers så forsvarer vi sejren hjem. Hvem gør det godt i dag? Jamen, jeg gør det utroligt godt i dag, og så hele vores hold gør det egentlig også. Vi står utroligt godt. Der er ingen mand på banen i dag, der ikke kan være deres indsats bekendt. Og ellers så har vi nogle skarpe folk op foran, der er klar til at score. Og gå lige igennem med dine to basser. Jo, men det første mål, som jeg husker, det er, at vores venstre kant, Christian Røn, han får den her i ro bolden. Og så er jeg ellers klar på en dyb bold, og så er jeg en mod en målmand, og så skal den egentlig bare ind. Og nummer to, det er lidt den samme historie. Defensiv midt, Mathias Morgenstern, der smider en dyb bold, og så tipper den ellers over målmanden, og så er den ind. Tillykke med sejren. Jo, tak.